Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Jeg skal til at sy en hat. En sommerhat, en buckethat eller en bøllehat. Kært barn har jo mange navne, sådan er den. Det mønster, jeg har valgt at bruge i dag, det er fra Fibermood. Men det er ikke Fibermood-magasinet, som vi kender det så godt. Det er inden fra deres hjemmeside, hvor jeg har downloadet et mønster. Buckethatten eller bøllehatten hedder Bruno, og man går ind på deres hjemmeside og søger på Bruno, og så kan man simpelthen købe mønstret og downloade det. Og så har jeg printet det ud på A4-papir, og der skal man lige huske at tjekke. Der er sådan et lille felt her, man måler, om det er 5 cm, og det tjekker man, fordi så ved man, at man har indstillet printeren rigtigt, at det, der kommer ud, det bliver også den størrelse, man forventer. Når man downloader mønstre på Fibermoods hjemmeside, så kan man jo altid gå ind og se hele syvejledningen. Så når jeg er inde på Fibermood og så søger på Bruno, så kan jeg simpelthen få hele syvejledningen. Meget grundig gennemgang af syprocessen. Men jeg kunne jo også vise jer det her. Skal vi prøve at sy en bucket hat? Det jeg har forberedt, det er, at jeg har printet mønstret ud og valgt at printe det med sømmerum, så det er inklusiv sømmerum, når man skal klippe sit stof. Så jeg har klippet lige efter papiret. Så har jeg klippet det i en lidt kraftig cowboystof, som jeg egentlig tænker skal være mit for. Og så et smart printet, også en sådan lidt lettere cowboystof til yderstof. På det tynde stykke stof, der vil jeg stryge fliseline, eller har jeg strøget fliseline. Det her det er en H250, altså den der faste fliseline. Fordi hatten skal have noget form, og noget form, der bliver ved med at være. Så det er sådan en god fast fliseline. Jeg har klippet alle delene i hver stykke stof. Man kunne også lave skyggen i to lag af det samme stof, så den er ens udvendig og indvendig. Men jeg har en lille forventning om, at jeg måske kan vende hatten. Det må vi jo se, når vi er færdige, så den kan bruges på begge sider. Men lad os prøve at gå i gang. Det er jo så også vigtigt at få klippet de markeringer, hakkene, der er her. Det er mest sådan nogle kvarte markeringer, der er på cirklen. Og de er så også på mellemstykket. Det er det her. Det er det bånd, der er her. Og så skyggen, som er det store bånd her. Så der er det vigtigt at få klippet de her små hak, så vi har noget at passe sammen efter. Jeg starter med at sy mellemstykket sammen. Og det gør jeg faktisk både lige på yderstoffet og på foret. I dag sidder jeg ved Faf Smarter 160, og jeg har valgt en ligeud søm med en stinglængde på omkring 3 mm. Og jeg har trådet med en 80'er universalnål og en god Gütermann polyestertråd. Det her midterbånd, det skal vi have syet sammen ret mod ret i den her lige søm, og jeg syer med en centimeters sømrum. Sådan her. Et fint sømmerum her. Det var syningen på yderstoffet. Så skal jeg sy inderstoffet eller foret. Og der er det lidt anderledes, fordi vi skal have med det samme lavet det hul, som hatten skal vendes igennem. Så jeg markerer lige her. Jeg skal sy sådan cirka 1,5 cm ind fra hver side, så jeg får et pænt hul og kan vende hatten igennem. Så stadigvæk med en centimeter sømmerum, og så altså de her to små korte sømme. Lige ned til stregen her. Og vigtigt lige at få hæftet, for der bliver pres på de der punkter, når der skal vendes igennem det hul, der bliver her i sømmen. Og så starter jeg her ved den pink streg. Sådan der. Så er det en god idé lige at stryge sømmene. Eller hvis du har sådan en sømrulle, kan vi også klare den med den. Så lige vi får sømmene flækket her.
Men det strygejern kan altså også gøre det. Sådan der. Så ligger den fin jævn og glat. Og her er der bare lige de to små sømme her. Og vi kan faktisk godt lige tilrettelægge sømmerummet resten af vejen, selvom det ikke er syet her i midten. Fordi det gør det nemmere, når vi så skal lukke det hul her. Sådan der. Det er det midterste bånd på hatten. Så skal vi have syet pullen på, eller toppen af hatten her. Og den markerede jeg jo med nogle små hak for hver fjerdedel. Så jeg lægger her et hak på min søm. Og det er den korte del, vi nu skal sy på her, som skal syes på den runde. Det vil sige, at det er den søm heroppe, vi er på. Og så samler jeg den lige med de her clips på de her punkter, vi har hakkene, der er markeret på mønstret. Og det er simpelthen fjerdedel. Sådan der. Og så syr jeg med den runde del nederst og med en centimeter sømmerum rundt i kanten her. Og holder øje med at få min hak til at passe. Og det er sådan lidt to forskellige buer, vi syr sammen. Så man skal sådan lige arbejde med små stykker ad gangen og tilrettelægge sømmen. Fordi det er den ene bur den vej, og den anden bur den modsatte vej. Og det må ikke blive til læg eller rynker. Men bare til ret læg sømmen korte afstande ad gangen, og så syr vi hele vejen rundt. Så nærmer vi os slutningen her på rundturen. Og der skal altså lige nivelleres lidt her med at få fordelt de to buer op imod hinanden. Sådan der. Så er der syet rundt heroppe i toppen. Og den samme syning laver jeg på yderstoffet. Og så sådan en søm, der buffler rundt her. Det er en god idé at lave en stikning. Det giver også lidt hold på hatten. Så nu stikker jeg sømmerummet ned på båndet. Det er den stikning, der ligger her. Så tømmerummet skal trækkes ned i båndet. Og så kører jeg med sådan en trykfodsbreddes sømrum og trækker godt ud i sømmen. Hele vejen rundt den samme tur. Så har jeg syet to kalotter, kan vi jo næsten sige. En fordel og en yderdel. Og så skal vi have lavet skyggen. Og den syer jeg sammen i den her midt bag søm. Her med en centimeter sømmerum, og det samme gør vi på yderstoffet. Og den får lige en tur med sømrullen. Sådan her. Så skal vi have skyggen syet på. Kalotten kalder vi den her. Og der har vi sømrummet på skyggen, og vi har sømrummet på mellemstykket af hatten. Her hvor vi lavet åbningen, vi skal vende igennem. Så samler jeg igen med klipsene, og der har jeg igen markeringer. Hakkene
fra mønstret, der skal passe sammen. Og det er altså en god idé med de her hak, når vi syr buer sammen, fordi det kan godt stikke af, at man får skubbet tingene lidt for meget rundt. Så de her hak hjælper til, at ikke vi sidder med en hel masse i overskud, når vi kommer rundt på syningen rundt. Så nu syr jeg 1 cm rundt på skyggen, og det vil sige, at det er den korte bue, jeg syr på forneden af det mellemste hattebånd. Det vil sige, at det er den her søm, vi syr nu. Så har vi nu 2 bøllehatter her, og jeg vil gerne have denne her skygge stukket fast op i det midterste hattebånd her. Så jeg syr en stikning rundt op på hattebåndet. En trykfodsbredde inde, ligesom jeg gjorde op i toppen. Både på foret og på yderstoffet. Så er det ved at ligne noget her, og nu skal vi have de 2 dele syet sammen. Så jeg har retten ud på yderstoffet, og så vender jeg rangen ud på foret. Og her hvor jeg har sammensyningerne, lægger jeg dem sammen. Upti. Og samler hele vejen rundt her. Og så skal jeg sy yderst i skyggekanten. Det er den yderste linje her. Og jeg syr på fliselinedelen og med foret nederst, fordi fliselinen er altid lidt mere fast, og vi er faktisk ude i en ret stor rund bue. Så det hjælper mig lidt, at jeg har holdt med fliselinen, fordi den her del er meget blødere. Så klips i der, hvor du har dine markeringer. Jeg elsker hak. Sådan. Og der. Og så syr vi hele turen rundt yderst i skyggen, også med 1 cm sømmerum. Så hænger de sammen, yderstoffet og foret. Og nu skal vi så have hele hatten møflet igennem det her lille hul. Så jeg går ind og tager fat om pullen på yderstoffet, og så trækker jeg simpelthen her igennem, og det er sådan lidt et muscle at få det hele vendt igennem. Men lige pludselig, så er den der. Så. Sådan der. Så skal vi lige have bearbejdet skyggen her. Vi skal have syet nogle stikninger rundt i skyggen fra den yderste kant. Og hvis man vil, kan man sy flere stikninger op ad kanten. Så jeg nuller lige min søm her rundt ved at bruge tommeltotten til at, ligesom at strække sømmerummet på plads her, så jeg kan få foldet og lave en pæn skarp kant herude. Og så skal vi have syet den første stikning rundt ude i kanten. Sådan der. Så skal jeg sy fra yderstoffets side, fordi det her er jo
pyntestikninger, der bliver set udefra. Og nu har vi efterhånden nogle lag. Her vi har sømmerum, og vi har yderstof og for. Så det er ved at være lidt kraftigt. Så min bedste ven VB-dippen her, den kommer i brug. Når jeg lige skal starte her hen over sømmen, så lægger jeg den ind bagved. Sådan her, og husker at sænke trykfoden. Så jeg har et plant udgangspunkt, når jeg nu skal starte her hen over en kraftig søm. Og så kører jeg en tur her i kanten rundt af skyggen. Så har jeg en fin start her. Ingen piv med at komme hen over en kraftig søm. Og så er det simpelthen lige at få nullet denne her kant på plads. Sådan der. Og så syr jeg rundt i skyggen hele vejen rundt. Nu er jeg fortsat rundt med at lave nogle pyntestikninger for ligesom at stabilisere skyggen og give en god facon i den. Og det er så vigtigt at få foret glattet godt ud her, så jeg ikke får skubbet det hele med mig rundt. Og man kan selvfølgelig også vælge at tegne dem her op med en forsvindingstus, hvis man gerne vil have noget at sy efter. Jeg finder mig altid spor herude på stengepladen og ligesom låser øjnene fast på, så jeg får den samme afstand hele vejen rundt. Så fik jeg lavet stikninger, og det giver jo sådan en god formfasthed i skyggen. Og nu skal vi lige have lukket det lille hul her indvendigt. Og det er simpelthen den åbning, vi startede med at lave her i sømmerummet, som jeg lige syr sammen i hånden. Og jeg starter lige med, at jeg har lagt tråden dobbelt her i nålen og bundet en knude. Og så starter jeg lige med at få tråden igennem her, og så går jeg lige ind igennem løkken hernede i bunden. Sådan der, så ved jeg, at den er tøjret godt. Og så er det simpelthen bare små sting fra side til side ind i sømmen her i folden. Vi har jo presset vores søm. Og med sådan en cirka 3 mm stinglængde, ligesom vi havde på symaskinen, så simpelthen sæt nålen ind i folden fra side til side. Jeg går lige et lille stykke bag ved det sting, jeg lige har sluppet ud her. Sådan her. Det er jo heller ikke, fordi det skal være nogen holdbare søm. Vi skal bare have de her to sømmerum til at mødes. Og sådan syr jeg hele vejen ned til bunden her. Så kom jeg i mål med at lukke sømmen her, og det betyder simpelthen, at vi har en hat, vi kan bruge fra begge sider. Om det er for derudaf, eller det er yderstoffet her. Den kan begge dele. Så designet i stofvalg kan jo være utrolig forskelligt, om det skal være kvilt, eller det skal være køkkentern, eller du skal have en hæklet firkant heroppe på toppen, eller din broderimaskine går amok. Der er alle muligheder på denne her bucket hat. Og så er det gode også, at den er i flere størrelser, fra børnestørrelser af og op til voksen, også herre. Og vi har alle sammen glæde af at kunne bruge sådan en bucket hat, fordi den er rigtig god mod solen. Den tager ørerne og beskytter rigtig godt. Så sådan kom vi i mål. Og jeg har ikke hattehovedet, men jeg synes faktisk, den er lidt vaks. Rigtig god fornøjelse.